Her de sidste halve år, der har jeg været så heldig at være til 2 fede koncerter. En med Xapadu i sidste år, og en med Carpark North her, inden de skulle deres tur i gang her inden sommeren. Her har jeg altså produceret de her 2 fede plader, hvor jeg har været så heldig at komme i kontakt med dem og få en fed autograf på dem. Jeg har også overrakt sådan en plade, som altså matcher den her til henholdsvis Xapadu og Carpark North. Og nu står jeg så med de her 2 fede plader signeret, som jeg egentlig gerne vil have sådan lidt op på display derhjemme. Og det bliver jeg jo så nødt til at lave et eller andet til. Heldigvis så er det sådan, at vi har et hul inde i midten af de her plader her, og det tænker jeg egentlig, at vi skal udnytte lidt til at på en eller anden måde lave et hængsel, som kan komme op og hænge på en væg. Og for at lave det her beslag her, så skal vi jo lidt igennem en kreativ proces, hvor vi lige skal finde ud af, hvordan det skal se ud osv. Så derfor så åbner jeg lige vores strandprogram op her, og så får jeg lige tegnet et eller andet, jeg tænker ser okay ud, som jeg gerne vil have hængende her. Og som I kan se her, så har jeg nu lavet den her model i 3D, og er egentlig ret tilfreds med, hvordan den ser ud. Den ender ikke med at være lige så stor, som den ser ud her. Den kommer til at se noget mindre ud. Jeg har lige printet den bare for at være sikker på, at den egentlig så ud, som jeg gerne vil have den. Så den kommer hverken til at have den farve her, eller have de her printlinjer, som 3D-printet laver. Til den, der tilhører, jeg kalder det en spindel, som skal sidde ude på næsen af den her, så altså i den ende her, men selvfølgelig i størrelsesforhold, så det passer. Og så skulle det gerne passe, at man kan sætte skiven imellem her og den spindel, man skruer i, og så sidder den sådan forholdsvis fast på væggen. Det var i hvert fald tanken, så det må vi jo så se, om mine tolerancer de passer til det. Så med tilfredsheden af det her 3D-print, så vil jeg nu prøve at lave et program på computeren igennem Mastercam, som kan sørge for at fjerne det materiale, der skal til i sådan en rockklods som den her, sådan så vi kan få det her emne frem af materialet. Så har vi nu fået lavet den her, som nu sidder i en tynd pind. Og det betyder altså, at den her den er lige til at vrikke af. Upti. Og så tænker du måske, jamen nu er den jo super rå på den ene side og fin på den anden, og det er sådan set også korrekt. Derfor skal vi også lige lave en ekstra bearbejdning på den her. Men det er simpelthen fordi, at hvis jeg nu skulle lave den her som produktion, så ville jeg finde på en eller anden måde at holde på den på med vores softspil.
Men i det her tilfælde, så skal jeg lave et par enkelte af de her emner, så derfor så har jeg fundet på en anden løsning. Det er jo nemlig sådan, at jeg i en tidligere video, der fik jeg lavet den her, som er en adapter, så jeg kan sætte alle de her små materialer op. Den her, jeg har lige lavet den her, det er egentlig bare et stykke råmateriale, som er sat i spændebøssen. Og så har jeg lige planet den herude, så den er plan og løber. Så har jeg boret et hul, lavet et gevind i, så har jeg sat en bold i her, skruet den godt fast ned i, og så har jeg drejet boldhovedet væk herude. Det vil sige, nu har vi jo faktisk en adapter her, hvorpå vi kan tage vores emne og skrue det på. Så kan man skrue det godt tæt på, og så bliver det lidt tricky det her, fordi man skal lige holde tungen lige i munden, når man kører sådan noget som det her, hvor man skruer noget på med én skrue. Hvis man sørger for at få værktøjet til at køre stød på, sådan så det kører den vej med rundt, så vil det altså skubbe til materialet her, og så altså skubbe det løst over tid. Så derfor så skal man være sikker på, at når man snurrer rotationerne rundt her, at den skærer den modsatte vej. Det skal man være meget ops på, for ellers så vil den ende med at skrue sig fri. Derfor så har vi nu lavet den her, og jeg skruer den lige sådan godt fast med fingrene. Man kan se, at jeg roterer nu resten af patronen. Så henter vi et nyt værktøj, og så kører vi ned, og så planer vi lige stille og roligt derindad af nogle omgange, og så måler jeg egentlig bare den tykkelse, jeg gerne vil have her. Vi skal ned på 5 mm, så det gør jeg stille og roligt. Og dermed ved lidt forsigtig kørsel af målspåner, så er vi nu kommet frem til at vinger her. Jeg rammer de 5 mm her til sidst. Så kan vi godt skrue den her af, så det eneste der mangler, det er, at den skal have en lille smule manuel afgrædning her på de her kanter, for de er ikke blevet afgrædet. Nu har drejestålet altså lagt en grad ned til den ene side på de her vinger her. Så den ene side er faktisk dejligt glat og fin, og den anden side her, der sidder der faktisk en ikke så lækker grad. Det vil også sige, at det her emne, det er faktisk nu, der skal vi bare lige have banket af, så er det egentlig klar til at blive hængt op. Det betyder jo dog ikke, at vi er helt færdige med selve beslaget, fordi det mangler jo stadig det, som jeg kalder spillen, der skal skrue det hele på plads, det vil sige holde pladen op mod den her, når den hænger på væggen. Der er det heldigvis sådan, at jeg har lavet den her spindel i noget materiale, der er næsten samme diameter som den her, så det vil sige, at vi skal egentlig bare lige have svuppet noget andet materiale i her, og så er vi kørende. Og med det der fik vi altså lavet hele beslaget, det vil sige både det der skal hænge på væggen og det der skal holde pladen fast. De passer som hånd i handske. Faktisk så er det her det er nok den mindste dims jeg nogensinde har drejet på den her kæmpe store maskine. Så det har været lidt udfordrende, men meget sjovt. For lige at prøve at demonstrere det, så er det egentlig meningen, at spindlen sætter sig ind sådan. Og så har man selvfølgelig hængt den her op på væggen, det er klart. Så kan man ellers skrue de to sammen. Er en lille smule besværligt, når man ikke har dem liggende fast. Men det er jo også meningen, at den ene skal sidde på væggen, så det kunne gerne hjælpe lidt på det. Og så skruer man dem altså sammen, og så kommer den altså til at sidde inde på væggen, lidt forskudt af væggen, så man har spindlen siddende på den anden side her. Det minder lidt om det, der sidder på en almindelig LP-pladespiller. Så det var egentlig lidt det look, jeg gerne ville prøve at gå efter. Så det synes jeg egentlig er blevet ganske godt.
så skal jeg bare lige have kørt nogle flere af dem. Heldigvis så er det jo sådan, at når jeg har kørt en her, så er det forholdsvis nemt at trykke på repeat-knappen, så skulle den gerne lave det sådan nogenlunde cirka det samme. Men så er jeg ellers klar jo til at hænge dem her op derhjemme. Hvis I har et spørgsmål omkring et eller andet i videoen, så skriv dem meget gerne ned i kommentarfeltet, eller så må man meget gerne like og subscribe til min kanal. Det vil hjælpe mig rigtig meget i fremtiden. Skulle så for du for eksempel sidde og se med derude, det tror jeg næppe, men hvis de nu gør, så må I gerne skrive. Jeg vil gerne lave sådan en til jer også. Den har jeg ikke givet med hos jer. Det har jeg givet til Carbac North. Så derfor så, hvis I nu ikke har fået den hængt op på væggen endnu, og gerne stadigvæk vil det, så har jeg mulighed for at lave nogle ekstra af dem her og sende dem afsted til jer. Men ellers så vil jeg bare sige tak fordi I så med. Vi ses i den næste video.